Og der er juletræ. Og så står der træ. Jeg går og placerer bundbrødet nu. Okay, jeg skal. Hvis det er det sidste, du ser til mig. Hold det. Så er det på film. Nej, Camilla. Hey, du har knaldt her. Kom vi videre? Hvor er det? Det skal du ikke for. Nej, jeg skal blive med Mads. Nej. Jeg er meget fascineret. Vi hygger os rigtig her. Vi har det bare godt. Det er rigtig godt nytår det her. Det er krutter kugler, vil jeg sige.